Hej venner, det er Allan Torp fra bloggen Bungalow 5. Det er i dag 1. marts, og jeg har en rimelig spændende nyhed, jeg gerne vil dele med jer. Så hæng lige på. De sidste 6 år af mit liv har været rimelig crazy. Jeg startede bloggen, ja, for 6 år siden, og derfra er det i virkeligheden bare gået op og op og op. I dag har jeg rimelig mange læsere på bloggen, rimelig mange følgere på Instagram, og ja, knap så mange på Snapchat. Men jeg kom også lidt sent i gang. Snapchat er mega sjovt. Jeg elsker det, og jeg fortsætter med det. Men 15 sekunder, det er bare ikke nok. Jeg har masser på hjertet. Jeg bor i København. Normalt kører alt, jeg laver på online og sociale medier, i virkeligheden på engelsk. Men jeg har faktisk besluttet, at den her videoblog i første omgang skal være på dansk. Der er rigtig mange YouTuber derude. Mange af dem, de kører allerede på engelsk. Ikke så mange af dem, de kører på dansk. Og dem, der er, det er cirka 16-årige piger, der lægger makeup. Det bliver det her altså ikke. Det lover jeg. I virkeligheden har jeg jo allerede masser at lave, men fra i dag, 1. marts 2016, vil jeg lave en ny video til YouTube hver dag. Hvad siger I til det, venner? Jeg glæder mig utrolig meget til det her. Det bliver rimelig spændende. Det er ambitiøst. Jeg ved ikke, at jeg klarer det. Jeg kan bare sove en 7-8 timer mindre hver dag. Så det her, det er altså vlog nummer 1 fra mig til jer. Kig med. Så blev det morgen tirsdag, og det er jo en ret spændende dag, for i dag der starter vi vlogging. Ja, to udfordringer. Et bliver ikke at kigge herop, men her. Og nummer to udfordring bliver at sige vlogging i stedet for blogging. Det er jeg ligesom med vant til. Nå, men jeg bor altså her, og det er cirka derovre, jeg plejer at sidde og lave min blogpost cirka hver morgen. Det er herovre, vi laver mad. Det er Fran, som er min roommate. Stor Kongensgade. Jeg tror bare, at i stedet for at sætte liv og lemmer på spil, så går vi dernede. Det burde ligge dernede et sted. Jeg er i virkeligheden overhovedet ikke sikker på, hvad det er. Men må ikke vi finder det? Det er jeg sikker på. Nå venner, vi ses. Nå, det var morgenmad på restaurant Otto. Det kan virkelig godt anbefales. Mega lækkert, men I var jo ikke rigtig med. Det er sådan et semi-hemmeligt møde. Noget af det, jeg elsker allermest i København, det er, at alle er så pokkers tæt på hinanden. Må I virkelig ikke hænge mig op på det her, men gade jeg går i nu, Snaregade, er en af byens ældste. Det er i hvert fald brolagt, jeg ved det ikke. Kig på nettet. Jeg tror, det er ret spændende.
smykker, whatever de nu har derinde. Nu er jeg også ved at være sulten igen. Det er ikke min akademi, Pernille, der er sent på den. Det er bare mig, der er en lille smule tidligt på den. Så blev der sgu lagt skumle planer med min agent Pernille. Tid til mails og dagens blogpost. 6 hours later. Ja, jeg ved jo måske godt, at det er lidt mærkeligt, vi er gået på toilettet. Det er min mor, der sms'er. Det er ved at være en lang dag. Jeg sagde ikke, at I kom med i bad. Nå. Men tak for i dag, venner. Vi ses på i morgen. Okay? Pretend I'm the dog and you walking me. Yeah, yeah. It's so fun. Walk me, walk me.